Altså jeg synes det er lidt for voldsomt med nogen, altså sådan med at man bare skal have den perfekte krop. Jeg synes lidt man skal være, som man gerne selv vil. Ja. Hej! Jamen jeg synes det er fint nok. Hvad synes du, Marcus? Det er mærkeligt. Hvorfor? Fordi, hvorfor skal man se ud som andre? Kan man ikke bare se ud, som man selv gør? Ja. Næste spørgsmål. Jeg synes, kropsidealer er til for, at hvad kan man sige, mennesker kan tage stilling til, hvordan man vælger at leve sit liv. Jeg kan også følge mange i, at det her med kropsidealer er et pres til at se ud på en vis måde, eller når man ser nogen i fjernsynet, der har en bestemt type krop, at man gerne vil det, men man skal passe på, at det ikke fylder for meget, så man, hvis man siger, lever sit liv efter idealer, som andre har sat. Det synes jeg er fint, ja. Okay. Det kan både være godt, men også dårligt. Altså, det er jo godt at have noget at se op til, hvis det er sunde kropsidealer, men det kan måske også, altså det kan jo give sådan nogle dårlige ting, som man må ikke sige. Ja, og det kan sådan lidt bestemt over, men jeg kunne lide folk, ikke? Altså, hvis nu man ikke så ikke kan lide deres kropsidealer, så er det slet det der med det. Altså i forhold til den dag, vi lever i dag, så synes jeg, det er lidt skam, for der er rigtig mange piger, der lever op til de kendte kvinder, som til dags, for eksempel Minaj og Rihanna og sådan noget, så går folk, så går kvinderne i hvert fald efter det ideal, og sådan og tænker på at skal lave plastikoperationer, i stedet for at acceptere det. Jeg gør personligt. Det gør jeg faktisk. Nej, jeg gør ikke. Okay. Eller jo, det sidder selvfølgelig i en, når man gerne vil se godt ud, men ikke at jeg piner mig selv. Men det er noget, jeg tænker på, når jeg køber tøj og ser mig selv i spejlet. Det gør jeg faktisk, ja. Okay. Nej, overhovedet ikke. Nej, bare nej. Nej. Hvorfor ikke? Fordi jeg er nok blevet så gammel efterhånden, så jeg tænker ikke så meget over, hvordan andre ser mig. Jeg tænker mere over, hvordan jeg selv ser mig. Hvis jeg ser ud, som jeg har lyst og hvad kan man sige, er tilfreds med den måde, jeg ser ud på, så er det fint for mig. Ja, det gør jeg. Altså, jeg føler mig ikke presset, men det er klart, at man mere skal leve op til ting. Hvorfor føler du dig presset? Fordi jeg føler bare sådan, at hvis man ikke lige har det bestemte tøj, eller lige har det der spike-app, så folk med på. Ja, det er jeg faktisk enig i. Ja, en lille smule, fordi at når der er rigtig mange drenge, som vil have, at det skal se på en bestemt måde, tænker man jo bare over det og prøver at se ud på den måde. Så ja, så det kan godt være lidt irriterende, synes jeg. Det synes jeg er trist, at man har det som om, at man skal det. Det er fucking dumt. Det er rigtig dumt, fordi så kan de gå hen og få anorexi og sådan noget bulimi og sådan nogle ting. Det er ikke godt for dem. Kan vi ikke bare tage fitness i stedet for? Ja, det er rigtigt. Næste spørgsmål. Jeg tror, at de har en alt overskyggende virkning. Altså, jo mere de ser af det, desto mere bliver de også, tror jeg, presset til at se ud som de medier, man har. Og man kan sige, at de sociale medier åbner også op for, at man kan skrive og sige ting til folk, som måske er mere ondskabsfulde, end hvis man skulle gøre det i virkeligheden. Yes, hvis du kunne, ville du så godt ændre noget ved dit eget udseende? Altid tabe nogle kilo. Ja. Nå, det var bare det, Magnus. Det synes jeg er virkelig dårligt. Altså, jeg synes ikke, man skal kunne sige sig selv. Jeg synes ikke, man skal suge sig selv. Det er lidt voldsomt. Ja. For eksempel det er sørgeligt. Ja. Det er meget sørgeligt. Altså, jeg synes, det er fucked up, ærligt talt. Altså, Ej, undskyld. Nej, men det er fucked up i stedet for bare, hvor kan man ikke finde en et eller andet fis vejleder, hvad det hedder? De der... Det synes jeg er en rigtig dårlig ting, fordi at det er rigtig synd for dem, at de stiller sig på den måde til det, eller at de vælger at gøre det, og det er usundt for dem. De tænker bare, at det er sådan gået for langt, det er sådan simmodeller, som er sådan rigtig tynde, og så tror man, at man skal være på den måde, så tænker jeg synes i hvert fald bare ikke, at det kommer så langt. Ja. Det tror jeg har en stor betydning. Yes. Hvis du... Jeg tror, det har en rigtig stor virkning, fordi det er jo sådan der, hvor man meget ser de kendte, og ligesom sådan
ser, hvordan de ser ud, og hvordan de går til fitness og spiser, altså muligt. Og så tror man ligesom, man skal gøre det samme for at være ligesom dem. Ja, det er jo måske godt, hvis sådan lige lidt bekendt, og jeg synes, de flytter lidt eller sammen, så det bare virker rigtig meget, ja. Vi hjernevasker folk. Det er rigtigt. Ja. Ja, fanger jo de kendte i de bedste vinkler. Lige præcis, ja. Og sætter dem op på forsiden, og så tror alle unge, at det er sådan, man ser ud naturligt. Det er det jo ikke. Det er jo plastikoperationer. Eller Photoshop. Ja, Ja. Photoshop. Photoshop. Og det, ja, Så jeg tror, det påvirker piger til, hvordan de skal se ud. Ja. Ja, og... Altså med nogle ting, tror jeg godt, at det er Ja. Jeg tror altid, man vil lave et eller andet. Ja. Ja. Ikke plastik. Ikke plastik, men Ikke plastik. jeg vil stramme op i træning. Ja, Træning. ja. Jeg vil måske træne, men yes. Det vil jeg da. Lige for tiden, ja. Ja, når det er sådan lige efter jul, og man har taget lidt på, og så ja, der er vel altid sådan en lille smule, Nej, jeg er fucking dejlig, men vi ses.